I filmindustrien kæmper de om Oscar-statuetten, men i videnskabens verden er det en Nobelpris, som er den helt store drøm. Resultatet er hårdt arbejde og dedikation til deres felt. For eksempel forskerholdet, der afledte myten om, at en kniv lavet af frossen lort kan slå ihjel. Jeg mener selvfølgelig ikke Nobelprisen. Prisen, der hedder bedrifter, der først får folk til at le, derefter til at tænke. Ladies and gentlemen, the Ig Nobel Prize. Så med den næste Ig Nobel-uddeling lige om hjørnet, hylder vi vores yndlingsprisvindere gennem tiden. Vi skal for eksempel tale om, hvor mange gange du skal have sex for at få over 1000 børn. Vi starter med den her rotte, og jeg ved, hvad I alle sammen tænker. Hvad nu hvis den havde underbukser på? Samme tanke havde forskeren Ahmed Shafik. Helt konkret vil han se, om forskellige slags underbukser påvirkede hanrottens sexlyst. Rotterne fik en fiks lille sag på af enten bomuld, uld, polyester eller en blanding af polyester og bomuld. Og så var der en gruppe rotter, der var helt unaturel. Resultatet? Rotterne med underbukser af polyester eller polyesterblanding fik nedsat sexlyst. Men hvorfor? En forklaring kunne være, at polyester laver mere statisk elektricitet, hvilket blev bekræftet ved at sætte et voltmeter ned i rotternes underbukser. Men igen, det lyder kun som et problem for mærkelige typer, der godt kan lide at iføre deres kælerotter en lille polyestertrusse. Tidligere forsøg har dog peget på, at polyesterundertøj kan nedsætte sædkvaliteten. Og siden fertilitetsproblemer er et stigende problem hos os mennesker, så kan det jo være, at det er værd at se på, om vores underbukser gør det sværere for børn. Men videre til en person, som slet ikke havde det problem. Sultan Mulay Ismail. Han er i Guinness rekordbog noteret for at have 888 børn, men nogle kilder taler om en børneflok på 1171 børn. Så to forskere besluttede sig for at lave en computersimulation, der kunne regne ud, om den legendariske bedrift overhovedet kunne lade sig gøre. Og svaret er... ja. Ifølge computermodellerne skal du have sex mellem 9.500 og 19.000 gange for at lave en børneflok, som stort set kan fylde den gamle scene på Det Kongelige Teater. Og det er slet ikke umuligt, eftersom at sultanen, foruden fire koner, havde et harem på 500 konkubiner, der alle var i den føddygtige alder. De blev nemlig erstattet af en ny ung kvinde på deres 30-års fødselsdag. Så hvis han bare hoppede i kanen med 1-2 konkubiner eller koner om dagen, ja, så er 1171 måske lavt sat. Okay, vi bevæger os op over bæltestedet igen, sammen med ham her. Og sådan nogle gule fætter. Eller måske ikke helt alligevel. Michael Smith vil gerne vide, hvor det gør mest ondt at blive stukket af en bi. Egentlig bare af den simple grund, at forskningen ikke havde noget godt svar på det spørgsmål. Så han lod sig stikke 25 gange fra top til tå. No, not the beast! Not the beast! Og han gentog hele øvelsen 3 gange, bare for en sikkerheds skyld. Smerten blev målt på en skala fra 1 til 10. Her har I den smertefulde liste. I top 3 over mest smertefulde stik har vi næsebordet, overlæben og penis. Ja, du hørte rigtigt. Forskeren bemærkede i øvrigt, at det ikke var så slemt, som han havde frygtet at blive stukket på pungen. Rart at vide, hvis en bi farer vild under dine badeshorts. Men okay, nu sværger vi, at vi er færdige med at være under bæltestedet. For vores sidste Ig Nobel-vinder har nemlig set på kød. Nej, ikke den slags kød. Den her slags kød. Forbudt kød, om du vil. Forskere har nemlig set på, om det kunne betale sig at være kannibal for vores tidligste forfædre. Vi ved nemlig fra menneskeknogler, at forhistoriske mennesker nogle gange spiste hinanden. Det er dog ikke en fornuftig kost at være forhistorisk kannibal. Der er simpelthen ikke nok kalorier i et menneske i forhold til de dyr, som de ellers jagede. Et menneske har 32.000 spiselige kalorier. Til sammenligning har en hest 200.100 spiselige kalorier. Så en enkelt hest svarer altså til 6 mennesker. Vi mennesker er trods alt så snu, at det er meget mere besværligt at nakke 6 mennesker end en enkelt hest. Det tyder på, at kannibalisme måske nærmere var en del af nogle ritualer, som viser os, hvordan de tidligste menneskearter er mere avancerede, end vi giver den kredit for. Den her video har været pænt mærkelig, men det viser os bare, at videnskaben nogle gange er nødt til at stille nogle pænt mærkelige spørgsmål for at give os ny og overraskende viden. Tak fordi du så med. Du kan få mere mærkelig videnskab i den her video, hvor vi ser på dengang nogle forskere gemte sig under folks senge, i videnskabens navn.